Jeg hedder Aydin Suri, jeg er journalist og forfatter, og jeg skal ud og snakke med jer om unge mænd i udsatte boligområder, og hvordan man får et godt liv, når man er ung og kommer fra sådan et boligområde. Jeg har skrevet to bøger om emnet, og jeg glæder mig til at høre, hvad I siger. Jeg har mine bud på udfordringer og løsninger, og jeg mener jo, at det går meget bedre, end man ofte får indtryk af, når man følger med i mediedebatten. Thank you.